Maar zeker, hè? Er was zo'n Elohim-sporen. Ja, ja. Zo'n is mijn dag. Vi har en blæser her. Og så har vi en gammel skraldespand. Så det er en gammel skraldespand? Ja. Og så har I været puttet noget cement på? Så har vi fyldt op med noget cement, som vi så, ja, som vi så har lavet til vejen nogle dage. Og så puster vi luften i, og så er der helt normalt grillkul, som vi bruger. Så nu er det smeltet, eller hvad? Ja. Kan man se her? Det er helt flydende. Det er flydende. Den der blev ikke flydende. Nu laver vi bare sådan, så vi kan smelte om til noget andet på et senere tidspunkt. Så tager vi dem, og så skal vi bare ned. Ned vandet. Så. Så er de klar. Done. Ja. Super.